Then goes down to the other. Yeah, I know he loves it. That's why I asked him, man. Then it goes down. Hvad er det? Bedøvelse. Skal jeg lige sidde 5 minutter, ikke? Nej, det går jo ikke nu, sammen. Hvor er det? Helt op, ikke? It's this one. Gå helt op til. Oh, wait a minute. Filmer du? Ja. Of course I'm filming. Come on. Shake your ass. Hvad laver du? That's enough. Here comes the tooth fairy. I can't feel anything, man. Hun er i gang med papegøjetang og rive tanden på skivet. Which one is it? Har du gang i kameraet igen? Ja. Det er vi i gang med. Ja. Det er sgu røven, det der portugisiske på. Shut the fuck up. You ready? Ja. Fik du nægt? Nej, prøv du stiver, så nu være med det sidste her. Vent lidt. Gør det ondt, du? Ja, jeg synes, det gør lidt ondt. Ej, det er aldrig ondt. Vi filmer det, jeg sender den til dig. Jeg sender den til dig. Den rocker rigtig meget, kan jeg høre. Ja, jeg kan også se det. Kom nu. Oh my god, look at that. Oh. Come on, dude. Oh, I don't have to jump back. You ready? Ja. 1, 2, 3. Hallo? Bacon? Ja. Hvad er det så? Så er det 500 kroner. Der ligger kalorier. Sindssygt, mand. Okay. Hey. Har du det? Humle meget har du gjort. Men det der, så sgu en af de fædre. Det er derfor, jeg bedte ham om at gøre det, fordi jeg vidste godt, at han ville gøre det bedre, mand. Kæft, mand. Ved du hvad? Det gjorde misstået. Så? Ja, det har de gjort. Første gang. Det er væk. Hvad er det? Prøv at smile en gang. Det var så en af de dummere. Tak skal du have. Det gør ikke noget forskel, men jeg har ikke nogen tænder foran. Hvor Sture, hvis du ligger noget hovedet på, så lad os tage en grav de penge, du skylder. Hvad er det, Sture? Prøv at droppe den en gang. Ja.